Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har jo på lidt tid siden oprettet et indlæg, hvor at jeg spurgte om, hvad jeg skulle lave min 100 subspecial. Og de fleste af jer valgte vinterbadning, så det har jeg egentlig bare tænkt mig at gøre. Fordi i dag er det perfekt vejr til at vinterbade. Okay, så er det bare at springe i. Eller gå. Det var en kold fornøjelse, men nu er det klaret. Ha' en rigtig god dag.